Velkommen til Børglum Klosterkirke. Jeg hedder Kenneth Berg. Jeg er præst her i kirken sammen med Gitte Lykke Andersen. Vi laver en række optagelser fra de otte kirker i Lykken Pastorat, som optakt til påsken. Det første er her fra Klosterkirken, som er den historisk vigtigste kirke i pastoratet. Lad os gå indenfor. Så er vi indenfor, og her er, som I måske kan se, rimelig koldt. Og det er ikke fordi, vi er glemt at tænde for varmen, det er fordi, der er ingen varme. Kirken går tilbage til middelalderen og har tilhørt en munkeorden, selvfølgelig dem, som havde klosteret Præmonstratenserne. Ordenen er grundlagt af en ung fransk fyr, Norbert hed han, som på et tidspunkt blev træt af de glade liv ved hoffet i Frankrig, og som besluttede sig for, at han ville vie sit liv til kirken. Der var ingen af de eksisterende ordener, som passede ham, men også så passede han ikke ind i de klostre, som fandtes. Så han fik lov af paven til at grundlægge sin egen. Han solgte alt, hvad han havde, og blev altså fattig med vilje, kan vi sige. Han aflagde et fattigdomsløfte. Og det er jo lidt paradoksalt, at vi nu står i denne prægtige kirke, som altså har tilhørt en orden, som er grundlagt af en mand, der aflagde et fattigdomsløfte. Man kan også sige eller se på det med en sætning fra en julesalme af Grundtvig, hvor vi synger om Jesus, at han adlede armod og ussel. Efter reformationen blev klostrene nedlagt, og kirken her overgik til privat eje. De adelige ejere af kirken indrettede den efter deres egen smag, men de vedligeholdt den også anlagsfuldt. En af de ting, som det betød, var, at man fik dette her lille rum, hvor man kunne sidde ordentligt og overvære gudstjenesten. Velkommen på pulpituret i Børglum Klosterkirke. Mit navn er Anne Lindhardt Toft, og jeg er sammen med Søren Bundgaard, organist i Lykkens Storpastorat. Orglet er blevet placeret i Klosterkirken i 1750 i forbindelse med arkitekt de Tours restaurering af kirken. Facaden med de stumme piber er tilføjet på dette tidspunkt, men selve orglets vindlade og dele af piberne er endnu ældre. Orglets oprindelige placering og bygmester er ukendt, men undersøgelser tyder på, at der godt kan være tale om et af de ældste bevarede orgler i Danmark. Orglet blev restaureret af P.G. Andersen i 1979, hvor der blev tilføjet et pedalværk uden kobling med fire stemmer, mens manualværket har ni stemmer. Orglet har en skøn og fri klang i det store rum og egner sig klangligt godt til ældre orgelmusik. Og jeg vil spille noget orgelmusik af ældre dato, noget italiensk musik. Det er en lille dialog af Adriano Banchieri.